Holger, Ja. er du blevet bedre humør? Nej. Noget af det allerførste, jeg aftaler med dem, det er, at jeg har sådan en mikrofon på, som gør, at jeg ser lidt fjollet ud, når jeg er den på. Så spørger jeg, om vi ikke kan være enige om, at de ikke driller mig imens, for det kan jeg ikke så godt lide, mens jeg og det vil jeg helst ikke have, nogen, der driller mig, mens jeg laver show heroppe. Og derfra løber det videre til, at de bliver præsenteret for, at Holger faktisk er et dårligt humør, for han er blevet drillet. Holger, kommer du ikke ud og lige siger hej til dem? Nej, jeg gider ikke. Og allerede derfor får de lyst til at hjælpe ham, og de lover ham, at de driller i hvert fald ikke her. Hvorfor er du egentlig så ked af det? Jeg gider ikke at snakke om det. Nej, men det skaber jo et univers med Holger, som er et parallelt univers til deres eget univers. Og det er altid nemmere at leve sig inde i et parallelt univers, end det er at skulle tage stilling til sin egen komplekse hverdag. Så sagde du wii til hende. Synes hun så, det var sjovt? Nej, hun blev skide så, hun kastede med en stol. Hvad gjorde hun? Hun kastede med en stol. Ja, det er jo en typisk situation, som har elementerne af at vise dilemmaet i mobningen. Det kan være rigtig sjovt at drille nogen. Er det ikke rigtigt, Svend? Altså det med at drille er jo en omgangsform, som vi har brug for rigtig meget, og som er en stor del af den danske kultur. Er det ikke også rigtigt? Det kan være rigtig, rigtig skægt at se nogen, der bliver drillet. Men det er samtidig enormt vigtigt hele tiden at være nærværende i situationen for at finde ud af, om situationen stadigvæk er opbyggende for begge parter. Og i det øjeblik, at den ene af parterne det begynder at blive nedbrydende for den, så er det en skadelig kultur at have. Nu har vi Jakob med kort hår og Karoline med langt hår. Jeg skal lige høre, er der noget drill med, at man har kort hår? Nej! Er der noget drill med, at man har langt hår? Nej! Holgers univers er så let at forstå og så let at sætte sig ind i, at for børnene, de får rigtig nemt øje på mulighederne for at handle. Og så kan de slet ikke lade være med at hjælpe ham. 5, 4, 3, 2, 1, farvel!